er det vigtigste, mest centrære Windows Phone, det er, at den har den her Beeple Hub. Hvor man kan se, hvad der er. Hvor at, den samler alle dine kontakter. Så hvis jeg nu finder min kære kollega, så står jeg ved siden af. Ja, så viser den. Vi står her. Så har jeg jo fundet hende. Ja. Så kan du se heroppe, at det er, jeg har en både på Hotmail, Nokia, Facebook, LinkedIn. Så sætter den dem alle sammen. Du kan se hernede, hvordan den har flettet dem sammen. Ja. Det foreslår også, hvis der nu var nogen, jeg havde glemt. Og den har husket det hele. Så her der har jeg alle informationer om hende med Ebbe. Hendes fødselsdag og det og så videre. Jeg kan se alt, hvad hun har sat lagt op på Facebook og Twitter og så videre for nylig. Jeg kan gå ind og se alle hendes fotos. Du henter dem lige. Så kan jeg sidde her og bladre alle, i alle hendes, alle hendes fotos. Lige meget hvad det måtte være. Hun har lavet sjovt. Jeg kan også gå ind og se alt, hvad jeg har tænkt med hende. Som man ikke må se ved. Her nok har lavet noget, der hedder børnehjørnet. Kør kun ved at slide sådan her, kommer du ind i et rum, som er lavet helt defineret til dit barn, så der ikke er nogen ting, som kan gå i stykker, eller blive ødelagt, eller sende en mail, eller slette en person, eller ringe en person op. Så her kan man gå ind og vælge, hvad man gerne vil. Når man har leget med spillet, så kan man trykke på låseknappen, og det, der så sker, det er, at man kommer ind til låsemenuen igen, så man kan ikke komme ind i den almindelige skærm, men man kan trykke igen, og så skal man bare dreje til højre sådan her, så kommer den, så er man ind i børnehjørnet igen. Så uanset hvad børn eller barnene gør for at komme ud af det her, så kan de ikke komme andet ind i børnehjørnet igen. Så I kan smide den trykket om på bagsiden.